Ja, sådan noget betyder ikke særlig meget for mig. Altså, nok kunne man ikke ved særlig meget om det, men ja, det betyder næsten ikke noget. Og sundhed betyder lidt mere for mig, fordi at, jeg vil gerne se sund ud og leve sundere. Jeg er ikke så god til det, når jeg prøver at leve hver morgen. Sundhed for mig, det er, når jeg føler mig sådan sund indeni, og jeg ikke spiser for meget slik, og jeg har dyrket motion. Jeg synes, sundhed det er vigtigt, fordi det er vigtigt, hvordan jeg ser ud, synes jeg. Altså. Okay, sundhed for mig er at spise sundt og dyrke motion. Sundhed for mig er at leve sundt og dyrke motion og sådan, spise ordentlig mad og bare passe på sig selv. Sundhed er, når man tager lange løbeture og spiser mere sundt og ja. Det er at motionere og holde sig i form og spise sundt. Ja, jeg tænker rigtig meget over, hvad det er, jeg spiser i forhold til er sådan socialt klamt-agtigt, ikke? Altså ikke fordi jeg synes, at sådan noget er klamt, men fordi at hvor meget sovs det er, jeg bruger på mine kartofler, eller sådan et eller andet i forhold til, hvor meget det sådan ligesom føder og sådan noget. Og så, jeg spiser ikke fisk overhovedet, men altså, det er så ikke så meget med min sundhed at gøre, det er mere en principsag. Der tager jeg så fiskoliefiler i stedet for, fordi fisk er vigtigt for kroppen. Ja, altså jeg prøver at tænke over, hvad jeg spiser og spise sådan rimelig sundt. Men altså, det er jo ikke altid, man overholder det. Spiser med lidt usundt og sådan noget. Altså ja, jeg tænker over, hvad jeg spiser. Jeg tænker, altså, når jeg bedst at spise sundere, sådan, i stedet for bare at spise slik hele tiden. Ikke? Så kan jeg bare drikke sodavand og sådan. Så jeg kan også spise en salat en gang imellem, ikke? Det er rigtig dejligt. Ja, jeg tænker ikke rigtig over, hvad jeg spiser. Jeg finder sådan lidt lige meget for mig. Ja. Altså selvfølgelig så tænker jeg over, hvad jeg spiser. Det skal ikke, man kan ikke bare putte alt ned, men en gang imellem, så skal man også hygge sig. Nej, jeg tænker ikke rigtig over, hvad jeg spiser. Jeg spiser bare, hvad jeg har lyst til. Jeg tænker ikke rigtig over, hvad jeg spiser. Jeg æder bare. Altså ikke rigtigt. Men altså, jeg er jo klar over, at jeg ikke spiser særlig sundt. Så ja, jeg er klar over, at jeg spiser usundt, men jeg kan ikke lige magte at lave om på det så.